denne demonstration vil jeg gå lidt mere i dybden med funktionerne i indtastningsdelen. Vi har her en klassevælger, som er en oversigt over de klasser, som er indskrevet i Karakternet. Man kan frit vælge mellem de forskellige klasser, og op i fagvælgeren kommer de fag til syne, som der er på det givne klassetrin. Det vil sige, at hvis jeg vælger 6. klasse, er der nogle andre fag, end dem, der er i 10. Nogle gange har man så mange fag, så det ikke vises i den enkelte oversigt, og der vil være en scrollbar herude til højre, hvor de sidste fag er til syne. Man kan også bare stille sig på menuen her og bruge scrollhjulet på musen, og dermed hurtigt tilgå de fag, som ikke er i oversigten. Men nu vil jeg vælge dansk og engelsk, og oversigten her i midten af billedet, den tilpasser sig de valg, man gør op i fagvælger. Så det vil sige, ønsker man oversigt over flere fag, så vælger man dem blot her i fagvælgeren. Hvis jeg fjerner markeringerne her, så er det alle fag, der bliver vist i oversigten. Det er det samme som hvis man klikker på 9b, og til at starte med, så viser den hele klassens oversigt. Både standpunkter i den øverste menu og kommentarer i den nederste menu. Hvis jeg f.eks. vælger matematik og historie og trykker udskriv, så får jeg en oversigt over netop de fag, jeg har valgt. Det vil sige, at på den måde kan man filtrere oversigten. Nu kalder jeg den for oversigt. Printer jeg den ud til en PDF-printer, men man kan selvfølgelig lige så godt vælge en rigtig printer og dermed få den ud på papir. Og jeg vil lige finde oversigten til jer, så I kan se den. Den ligger der. Og her har jeg mine standpunkter på den første side og kommentarerne på den næste side. Og som I kan se her, så er det kun de elever, som reelt har en kommentar, som kommer med i oversigten. Og det samme gælder for standpunkterne. Men vi går lige tilbage til Karakternet. Det var sådan set oversigtsmulighederne. Nu skal jeg ind og give karakterer. Og igen vælger jeg mine 2 fag, matematik og historie i 9. B, og trykker på den første elev. Typisk vil man lige, nu er der givet karakterer for den her elev, så det er lidt snyd, men typisk vil man lige orientere sig i, hvordan så det egentlig ud med historikken for den her elev. Hvad fik hun sidste gang? Og dem kan jeg se ude til højre, og jeg kan køre med scrollbaren hernede i bunden af skærmen, helt ud i de sidste terminer, altså fra flere skoleår siden. Men jeg kan vist godt være lidt flottere den her gang, ingen årsprøve den her gang, og en lidt bedre arbejdsindsats. Det er det nogenlunde det samme, og så videre. Det jeg gør, det er, at jeg bruger tab. Jeg kan også bruge enter-knappen, når jeg har skrevet en karakter. Så dels tilfredsstillende, det må være tilfredsstillende. Når jeg trykker enter, hopper jeg automatisk videre til næste karakterfelt. Og jeg skriver lige et eller andet volapyk her, og så hopper vi videre med tab igen, og ned til historie. Læg mærke til, at jeg kan ikke skrive et 5-tal for eksempel, fordi det er jo ikke en anerkendt værdi i 7-skalaen. Så der bliver feltet rødt, og det vil sige, at jeg er nødt til at rette det. 8 går heller ikke, så jeg er nødt til at skrive et 7-tal her. Tilfredsstillende. Jeg bruger også her piletasterne til at skifte mellem værdierne, og det svarer til, at man trykker her og kan se alle værdierne. Men jeg trykker meget tilfredsstillende og bruger tab til at komme videre. Og der er en kommentar her. Og her er der altså ikke noget i vejen for, at man kopierer ind fra Word, for eksempel. Den vil godt kunne finde ud af at rense teksten, sådan så at det, der står i Word med formateringer, altså overskrift og farver og skrifttype, skriftstørrelse, det kommer altid til at se sådan her ud, når det kommer ind i feltet. Så ikke noget med, at man skal sidde og rense eller andre ting, for at det kommer til at se ordentligt ud. Men jeg er nu færdig med at skrive kommentaren, og trykker tab, og så hopper jeg videre til næste elev. Og det kan jeg sådan set gøre hele vejen. Og det betyder, at man kan få et rigtig godt tempo på sin karaktergivning. Det skal selvfølgelig være rigtigt, fordi det tjekker programmet ikke. Men
Man skal faktisk ikke bruge musen en eneste gang, når man sidder her og giver karakterer. Men det var de funktioner, der er i indtastningsdelen i karaktererne, beskrevet lidt mere detaljeret.